Hej Britta. Jamen, i 2002, der lavede vi en handlingsplan, som vi satte 30.000 af til. Det betyder, at vi hjælper kvinderne. Vi hjælper dem, når de kommer ind til os, så sender vi dem ud til nogle centre, hvor de så kan være. Og ved de centre, der får de lægehjælp, psykologhjælp, advokatrådgivning. Alle sådan nogle ting, som man kan have brug for, når man har været ude for det, som pigerne de har. Og vi er i kontakt med nogle rigtig gode centre, så der bliver virkelig taget hånd om pigerne. Og det her, det gælder ikke kun i Danmark. Vi er samarbejdsvillige, så vi samarbejder med deres hjemland. Ja, men det er meget forskelligt, hvad for nogle centre vi bruger. Det er op til, hvad for nogle lande pigerne er fra. Der er blandt andet noget, der hedder Red, og noget, der hedder Hope Now. Og det er det afhænger af, hvor pigerne er fra, hvilken en af dem vi vælger, fordi det er begge to rigtig dygtige centre, hvor de virkelig giver pigerne noget omsorg og giver dem noget kærlighed, som de har brug for. Og efter de har været ved de centre, så sender vi dem jo tilbage til deres land, og så bliver de modtaget, og der bliver de så sat ind på et center igen. Så det er alt afhængig af, hvor pigen er fra. Jamen altså, er du interesseret i det, så kan du gå ind på rigtig, rigtig mange hjemmesider og finde noget om det. Der er også teams, der simpelthen har med det at gøre, og sådan noget, og det er rigtig, rigtig fint. Og gode oplysninger at hente dem på nettet, og man kan også kontakte dem. Hvis du søger teamsene, så kan du simpelthen kontakte dem, og så kan du ringe til dem og stille dem nogle spørgsmål, hvis du har det. Ja. Jamen, i 2007, der mødtes regeringen jo og lavede en ny handlingsplan. Og i den handlingsplan, der understreger de, at de gerne vil have, at folk ved noget mere om, hvad er kvindehandel, og hvor stort et problem det er, og kan vi stoppe det? Og det ved jeg, det har de skrevet rigtig meget om i den. Plus, at de har taget rigtig mange af de gamle emner op, og fået dem diskuteret igen, og også taget nogle nye selvfølgelig. Og jeg tror, det bliver rigtig, rigtig godt, når den kommer ud, og folk kan se den, så bliver det virkelig noget, der kommer til at rykke. Ja, det er jeg sikker på. Ja, det er helt korrekt. Altså nu synes jeg, det er lidt svært at gå ind og snakke på politiets vegne, men altså jeg ved i hvert fald, vi har jo fået samarbejde med politiet, og det, som hjælper os en del. Så jeg ved, kan i hvert fald fortælle, at siden 2000, der er der sket en markant stigning af, hvor meget politiet gør, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Det betyder, at der er kommet mere patrulje ud og kigge på det, og de bruger flere ressourcer på det bare i det hele taget, og det er vi rigtig taknemmelige for det synes. Jamen altså, jeg synes, det er svært at sige noget om det, så jeg har faktisk modtaget en mail, som jeg kunne lige læse op for jer, så det er politimændenes mening om det her. Og den lyder sådan her. Jamen, det er blevet nemmere at retsforfølge bagmændene, da Folketinget i juni 2002 vedtog at indsætte flere bestemmelser i straffeloven, og det hjælper jo også politimændene rigtig meget. Her i Rigspolitiet i 2006 iværksatte vi en opfattende strategi for at finde og retsforfølge prostitutionens bagmænd. Det betyder blandt andet, at politikredsenes lokale laver kontrolbesøg på bordeller, samarbejder med skat og sociale organisationer og skærper efterforskningen med blandt andet overvågning og telefonopflytning af bagmændene. Og det gør vi ofte, så vi er sikre på, at der ikke pludselig kommer bordeller til. Og igen, der bliver jeg nødt til at læse op fra mailen af, fordi det kan jeg simpelthen ikke svare på ellers. De oplysninger, vi får, går videre til Rigspolitiet, hvor de så sætter en efterforskning i gang, hvis vi altså er tæt på noget stort.